Og så indleder vi en ny serie om unge, der gerne vil være politikere. Vi lægger ud med at besøge Venstres Morten Kibæk. Nyhederne fra Fyn. God aften. Et ægtepar fra Ærø har fået at vide, at deres bolig skal fjernes. De har boet lovligt i en ny husbåd i Ærøs København i 7 år, men nu har kommunen givet dem besked på at pakke sammen. Dorte og Claus har boet på Ærø i 27 år. De besøger deres husbåd Marø, inden den skal på en længere bugsering væk fra øen. Det er jo ikke os som personer, der bliver sendt væk, men det er vores hjem og de ting, vi står for. Jeg synes, vi har fået en umenneskelig behandling. Og jeg vil sige, at det har kostet ufattelig mange søvnløse nætter. For 7 år siden byggede parret en husbåd til seniortilværelsen. De fik 3 års opholdstilladelse i havnen. Dispensationen blev senere fornyet, men nu er det slut for Marø. Et splittet byråd har sagt stop. Flyvende altankasse, som jeg vil karakterisere den der som, den kan komme hen i andre havne, hvor man har opgivet det der med at drive rigtige havne, hvor man jo har mange steder, hvor man har lavet dem om til forhaver for boliger, for velhaver og andre udflyttere fra storstaden. Kommunen har arbejdet med planer om etablering af havnen til en husbåd. Og der kunne man sige, at det ikke lykkedes os endnu, men i hvert fald indtil det var afklaret, så burde den efter min overbevisning have lov til at ligge i havnen. Øens mangeårige avisredaktør har sin egen holdning til sagen om Marø. I husbådssammenhænge repræsenterer den i virkeligheden noget af det ypperste, man kan se rundt om i havnene. Det er ikke trækasser, der er slået tilfældigt sammen. Det er et virkelig stykke arbejde, som er respekt værd. De burde have haft en initiativpris i stedet for at sparke rumpen. Er I en position, hvor I kan tillade jer nærmest bortvise folk fra øen? Nej, det synes jeg ikke. Vi skal tiltrække de gode, vi kan. Men selvfølgelig har vi ikke råd til at bortvise beboere som sådan. Og hvis man ødelægger vores havnemiljøer, så er jeg også bange for, at vi vil bortvise temmelig mange, og vi vil også ødelægge vores erhvervsliv og vores image med, at vi er et sted, hvor det er en rigtig havn, den hører hjemme. Husbåden skal være væk fra Ærø senest den 1. december, men nu vil parret bruge valgkampen til at slå et sidste slag for Marø. Vi har valgt at bruge situationen, valgkampen, til at få afklaret, hvilke kandidater, der har hvilke holdninger og hvilke menneskesyn. Sidste uge havde jeg samtaler med mine forældre i min klasse, og der var en forælder, der efterlyste en liste over politikere. Hvem kan vi stemme på for at bevare Marø på Ærø? Som sagt, så har de vidst det lige fra dag 1, fra første minut, de kom med deres pram, og vi bygde den op. Så jeg forstår ikke, hvorfor at det kommer så meget bag på dem, at de vil føre det frem i en valgkamp og prøve på at få folk med på den. Og der er opbakning på vej. Mere opbakning. I morgen bliver det nemlig indledt en underskriftsindsamling til fordel for mig. Gyldensten